Hej. I dag skal vi bevise cosinus, sinus og tangens. Måden på, vi vil gøre det, er, at vi vil bruge enhedscirklen, som der er en diameter i, hvor radius er 1. Og ja, her der siger vi, der har vi A, der har vi C, og her der har vi B. Så vil vi lave en mindre trekant inde i her, som vi gør her. Og så hvis vi lige tager den her trekant ud herover, for at det bliver lidt lettere at skrive, så vi får lidt mere plads. Sådan der. Kønnestre trekant. Og så har vi store A her, store C der, og store B her. Så her, der har vi sinus til A, og her, der har vi cosinus til A. Og så her, der ved vi, at den der, altså hypotenusen, den er 1, på grund af, at den går op her, og så ned. Og enhedscirklen, den er altid 1 i radius. Så har vi 1 her. Og så her, der tegner vi lille c, lille b og lille a. Vi vil gerne finde ud af, hvad forstørrelsesfaktoren er. Måden på, vi gør det, er, at vi tager den her og den og dividerer med den der. Så vi siger c, k, som er forstørrelsesfaktoren, divideret med, eller lige med 1, c divideret med 1, og så det giver bare c. Så forstørrelsesfaktoren, den er c. Så vil vi finde lille a her, som er sinus. Så det er lille a lige med sinus til a gange c. Og så vil vi gerne have isoleret sinus. Så der dividerer vi med c på begge sider. Så gør de der ud med hinanden, og så har vi vores sinus her. Så a divideret med c. Og så vil vi lige skille lidt ud her, så der vi får lidt mere plads. Så vil vi også finde cosinus, som der bare er stort set det samme. Der er det bare b lige med cosinus til a gange c. Og her der dividerer vi også med c på begge sider. Sådan der, og så de der ud med hinanden, og så har vi også formlen her. Så der ser vi cosinus til a lige med bc. Så vi skal ud her. Og så her, så skal vi finde tangens. Og man siger tangens, det er lige med sinus a divideret med cosinus til a. Så der kan vi sige her, tangens til a er helt med vores sinus til a, som er ac, eller a divideret med c. Det dividerer vi jo så med b divideret med c. Og så her, der går c'erne ud med hinanden, og så har vi tangens, der er a divideret med b. Tangens a lige med a divideret med b. Og så har vi bevist. Så har vi bevist alle sammen.